Goddag og velkommen til Krøyer Special. I dag har vi en sjov gæst med fra himlen. Værsgo at komme ind. Goddag Marie Krøyer. Hvordan har du det? Jeg har det godt. Det er godt. Det er vi glade for at høre, fordi vi nyder stadigvæk dine værker. Det er jeg rigtig glad for, at du stadig er. Ja, og det er jo derfor, vi er samlet her i dag for at høre lidt om dine bedrifter. Det forstår jeg godt. Gennem dit liv. Jeg har også rigtig mange af dem. Ja, det har du været god til. Hvad går du og laver? Ikke så meget lige nu. Maler få billeder op i himlen. Jeg sker ikke så meget. Nej, det kan vi jo ikke sætte os ind i. Desværre, du skal glæde dig. Ja. Har du været inde og se de nye film i biografen? Nej, jeg har ikke været i biografen for nylig. Nå, det er ellers en rigtig god film. Nå. Vi er her i dag for at snakke om hvad fuck det hedder? Salix. Delusion. Hej og velkommen tilbage. Tak skal du have. Vi er her jo i dag for at snakke om det moderne gennembrud. Ja, min tid. Det er din tid, det er fuldstændig korrekt. Hvordan var det at være kvindelig maler din tid? Det var meget svært i starten, lige dengang man skulle til at komme ud med malerierne. Det var ikke særlig mange, der accepterede det, fordi det var meget ærligt i forhold til før tiden. Ja. Du er jo også spændende. Du er jo også med på PS Krøyers. Jeg skal have et billede. Ja, meget berømte billede. Det ved jeg ikke, om du ved. Eller det ved du selvfølgelig. Jeg har fundet ud af, at det blev meget berømt. Ja. Og det er jo en stor ære for mig. Og det billede, det viser lidt, hvor stærke kvinder egentlig er. Eller jeg er i det tilfælde. Så det er jeg glad for. Smukt. Men altså, ja. Hvordan har du det? Pure fresh, pure bread. Velkommen tilbage til Special igen med Krøyer, fru Krøyer. Mange tak. Ja, nu lever vi jo en hverdag fyldt med maskiner, computere og andre spøjse ting. Ja. Og det havde I jo ikke dengang. Nej, jeg må sige, der er sket meget. Ja. Jeg kan huske lige dengang, hvor fabrikker og sådan noget kom til. Det var lige min sidste tid. Det var noget helt vildt nyt noget. Ja. Og nu er der så mange andre forskellige ting, jeg forstår det. Nej, det kan jeg godt forstå. Altså sådan havde vi det jo også, da der kom atombomber og sådan noget. Ja. Det kan jeg godt forstå, det griner af. Vi ved heller ikke helt, hvad det er for noget sjovt noget. Ja. Hvordan er det, du udtrykker dine følelser? Hvad gør du ind i hovedet? Altså, tænker du på noget? Male et maleri, så går jeg til en tur. Ja. Og ser på omgivelser, og ser, hvad jeg oplever. Fordi at der det var meget forandret, når det kom. Det var også derfor, I flyttede til Skagen for at få noget smukt lys og sådan noget. Det var fordi, at der var alting bare frit, og der var bare plads. Og I boede i København før, ikke også? Jo, det var lige præcis det. Det var en stor omlægning for kvinder. Ja. København, de var jo selvfølgelig, det ved jeg ikke, jeg led ikke dengang, men de var hurtigere til at komme i gang med det. Man kunne godt mærke, gennembrud. at lige dengang jeg kom derop, så var de var ikke helt langt med at ramme med København, og det var kvinder med ligestilling og sådan noget. Men det kom jo efter lidt. Det kender vi jo til i dag. Mitt Romney, der poserer med et sort barn, som om at det må man ikke, det må man gerne, kan vi så sige. Det ved jeg ikke. Nej. Mødte du nogle sorte mennesker? Går du også rundt og har kolde hænder om vinteren? Få de nye fra Race Marine. Super varme, behagelige handsker. Det er så det næsten brænder. Au! Nå. Men Marie, skulle vi sige, det var godt nok en lang tur for dig? Ja, men det har været det værd. Det er jeg glad for at høre. Nu bare lige for hyggens skyld. Vil du prøve noget, som vi spiser meget af i det moderne samfund? Det kan jeg rigtig godt tænke mig. Jeg har altid tænkt mig at prøve det. Godt.
så synes jeg lige, du skulle prøve den her opfindelse tyggegummi. I munden? Ind i munden med det, og så, du må ikke sluge det, bare tyk lidt. Tyk? Smager godt. Havde du dårlig ånd, inden du kommer ned? Ja. Hvordan Jeg er græd det sådan, det var slet ikke tænkt. Nej. Det var ikke det der. Hvordan er det nu? Fresh. Real fresh. Det var godt. Tak for i dag. Det var hyggeligt. Håber vi ses en anden gang. Det gør vi. Eller i himlen. Det gør vi i hvert fald. Jeg kan mærke det godt menneske. Tak skal du have. Goddag og velkommen til Det Moderne Gennembrud. I dag vil vi gerne fortælle om det moderne gennembrud, som omhandler mange malere og mange stenhuggere, blandt andet. Det var en banebrydende tid på mange måder. Vrimlet med sjove kunstnere. For eksempel ham, der maler det her. Det er, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men det er en, der er ude og samle sten i marken. Så dør han, og han får ikke nogen penge. Så jeg ved ikke, om man kan se det inde i stuerne. Men der er et hus der, og der bor han. Så han går, se han er sådan en lille udsultet mand, der ikke får noget mad. Og så skal han ellers bare gå rundt her og samle sten i bunker. Det ved han nemlig. Det er et fremragende eksempel på det moderne gennembrud. Dengang havde de ikke nogen penge, og så viste man de dårlige sider og de gode sider. Eller mest. Så er der jo det moderne gennembrud. Det her, det er det moderne gennembrud. Pissegodt eksempel på det moderne gennembrud. Nu skal vi se, om vi kan finde noget her i mine papirer. Ja, så er der jo romantikken, hvor man først og fremmest gerne vil vise alt det gode. For eksempel Krøyer, der maler kvinden klædt i hvidt, der står med en strand, og det er rigtig, det er solen skinner. Det er ikke solen, det er en måne, der skinner ned over havet, og det spejler sig op på hende, så der kommer sådan en rigtig flot lys. Det er derfor, de tog til Skagen og både, fordi det er pissegodt lys. Og det er rigtigt. Det var det, jeg vil fortælle om det moderne gennembrud i dag. Tak fordi I gad at lytte med, og vi ses til anden del af det moderne gennembrud.